Jeg har valgt emnet trigonometri, hvor jeg vil fokusere på at bevise Pythagoras-sætningen, som man anvender til at blandt andet at beregne siderne i en retvinkel trekant. Jeg vil først starte med at tegne en retvinkel trekant, hvor jeg viser hypotenusen, som er her, som jeg kalder H. Så er der en hosliggende katete, som er HK, og en modstående katete, som er MK. I en retvinkel trekant gælder Pythagoras læresætningen A i n plus B i n er lig med C i n. Jeg tegner først et stort kvadrat med sidelængden A plus B og tegner 4 lignende trekanter og anbringer dem i hvert hjørne af kvadraten, som man kan se her. Her er kvadraten. Så er det 4 trekanter. Der. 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 Og der. Og så som sagt A og B. Så A, B, A, B, A, B, A og B. Og som man kan se, så er der en lille firkant inde i midten, som så er C. Der. Som svarer til hypotenusen på trekanten. Arealet af hver af de fire trekanter er en halv gange højden gange grundlinjen. Man kan også kalde det for en halv gang A gange B, som man kan se på tegningen. Da det store kvadrats areal er lig med summen af de 4 trekanters areal og det lille kvadrats areal, så fås følgende. A plus B i n er lig med 4 gange en halv gange A gange B plus C i n, som medfølger A i n plus B i n plus 2ab, som er lig med 2ab plus C i n. Og det medfølger så, at A i n plus B i n er lig med C i n. Som man kan se, så beviser, at Pythagoras-sætningen kan anvendes til at beregne alle sider i en retvinklet trekant.